nu kunne vi heller ikke trække den længere, så i dag der skal jeg så ud og besøge min kameramand lige foran den restaurant, vi kommer til at åbne. Det bliver så fucking fedt. I kan faktisk også allerede booke bord nu, lige nede i linket. Vi åbner den 22. oktober, men følg med. Det her det er altså vores nye Fit Bistro, som jeg sammen med Morten kommer til at bygge til... Ja, den, det bliver en af de fedeste restauranter i byen. Det gør det. Det vil jeg i hvert fald næsten love. Men det er altså her, vi kommer til at bygge op. Nu har vi jo set lokationen her. Vi ligger jo lige midt i det hele. Jeg vil introducere Morten til jer, som jeg har kendt et stykke tid efterhånden. Jeg har jo nede på den lille restaurant haft samtlige hatte på, man har hukket på med alt fra bogholderi til markedsføring og køkkenchefstilling og alle de her ting. En af de store mål for mig... Det var også, at jeg kunne lægge en smule det på hylden, så jeg kunne fokusere endnu mere på at lave YouTube og på at stå som køkkenchef og lave rigtig meget god mad. Derfor der gik jeg ind i det her sammen med Morten og hans team, som kommer til at være en stor hjælp for mig. Vi har noget, der hedder Dining 6, som har nogle andre restauranter her i København og i Aarhus. Og vi skal sammen med dig, Jacob, lave en fantastisk stor, fin bistro i vores gamle lokaler her. Og det glæder vi os sindssygt meget til. Ja. Jeg har været stor fan af din restaurant på Nørrebro, og jeg glæder mig til at se, hvad den kan. I de her kæmpe lokaler. Ja, vi kommer også til at lave en masse vlogs omkring det her de næste 5-6 uger, hvor vi får bygget det her om til den her Nørrebro Fit Bistro-stil, så meget som vi nu kan. Og så kommer vi til at kunne have plads til 150 gæster, når det hele spiller hernede. Det bliver sjovt at kunne stå i åben køkken og kunne se hele restauranten for sig. Men det fedeste i det hele, det er altså hjertet af hele restauranten. Det er jo køkkenet. Og nede på den lille bistro, der har vi jo været meget gemt væk, fordi det er bag døre. Og her der kommer vi altså til at have det store, flotte, åbne køkken. Hvor vi dels kommer til at lave en masse fede YouTube-videoer fra os. Så der kommer masser her på kanalen. Men det der store køre service herude, og have Martin og Anja, der render rundt på gulvet og styrer hele summen herude. Og vi kan stå heroppe. Vores største udfordring bliver for det her Fit Bistro vibe ind i de her kæmpe store flotte lokaler med det her glasparti og så videre. Men jeg er helt sikker på, at det er vi allerede rigtig godt i gang med at løse. Så jeg glæder mig til at tage med bagom, når vi skal sikre de næste vlog, rive det hele ned og starte forfra og male og bygge rundt, til vi skal lave vinmenu med Martin og Anja, og vi skal teste menukort, og vi skal holde receptionen og personalfester og alt muligt sjovt herinde. Men alt det tager vi altså jer med på en vlog, og I kan sikkert også se rigtig meget af alt det bøvl, vi kommer til at have de næste par måneder inde på min Instagram, som også ligger linket nedenunder. Og så er jeg rigtig glad for den her nye konstellation med Morten, hvor jeg kommer til at få lidt hjælp, fordi jeg har jo stået, ikke helt alene, men tæt på med alt fra varebestilling til vagtplanlægning til bogholderi og markedsføring. Og så udover det så også lige køre en halvanden fuldtids arbejdsuge i køkkenet på Feed, så lige at lave YouTube-videoer og en milliard andre ting. Så mit mål er lidt at gå all in, bruge meget mere tid på YouTube, og på at stå i køkkenet og udvikle menu. Så ja, det bliver fandme godt. Så Fit Bistro nummer 2, den er altså klar den 22. oktober, og du kan booke lige nedenfor. Og fuck, hvor vi glæder os. Følg med.